Sofia, du må godt gå lidt tættere på. Du må bare ikke røre hegnet, hvis du vil. Men der er brændende. Åh ja. Ikke tættere. Er vi ikke tæt på hestene? Ja. Kan du se, de spiser græs, Sofia? Ja. Hvad? Brrrr, siger de. Ja. Men det er fordi, der er stød i hegnet, skat, så man må helst ikke røre hegnet, hvad? Det ligner bare en ræv. Carla. Er det ikke sjovt? Ja. Er de ikke store, Sofia? Ja. Smukke heste, ikke? Carla, du skal altså ikke gå ind til hestene. Så kan du altså få stødet hegnet. Sofia, ja. Ved du hvad? Så bor vi på landet. Kig lige på mor. Når der er heste lige ved siden af, så bor vi altså på landet, skal. Men det er meget hyggeligt, ikke? Skal vi gå lidt videre? Ned ad den her flotte allé? Kom, skat. De er så flotte, sådan nogle heste. Vil du holde Carla? Du skal bare holde godt fast. Ikke røre hegnet, vel? Du skal bare holde godt fast i Carla, fordi hun kan så godt stikke af, når der er heste. Jo, fordi der er brændende. Vil du holde Carla? Nej. Nå. Kan du sige farvel til hesten, skat? Nej.